I 1898, der var der en nyuddannet kanteol, han hed Ejner Prip, præstesøn fra Svendborg, som henvendte sig til DMS. Han ville gerne være missionær. Men DMS sagde, Ah, du har haft et års overlov som student, hvor du var alvorligt syg. Så vi tør ikke rigtig at sende dig nogen steder hen. Det, det kunne blive meget alvorligt. Nå, så gik han hjem hos far øh, og blev ordineret som hjælpepræst til far i Svendborg. Og så gjorde menigheden det, at de i taknemmelighed over den... Øh, Stor indsats, faren havde gjort øh, i 25 år i sovnet, så gav de ham en rejse til det hellige land. Og i Jerusalem, der møder øh, far Prip så en tysk missionær, som har et Vejsenhus, altså et børnehjem, og fortæller så om drengen, der går og passer på menigheden derhjemme, og som gerne vil være missionær. Send ham herned, siger tyskeren. Ja, men DMS ville ikke have med ham. Vi tager ham. Så tog han ned og var et år, og blev meget glad for det. Jeg blev meget optaget af beduinerne, og ville gerne være missionær blandt beduinerne. Han var hjemme en tur uh, igen, uh, da året var gået, og så kom han tilbage. Og da han i 1901 så rejste ud igen da havde han fået kontakt til en ung medicinsk kandidat. Han havde bestået sin øh, eksamen og havde også færdiggjort sin turnus på hospitaler. Han hed Rudolf Fox Morle, og han havde lovet at tage med ham til et eller andet sted i Mellemøsten. Og... Øh, det øh, resulterede i, at Fox Morle kom til Damaskus og øh, skulle videreuddannes der på et missionshospital. Han skulle også tage en øh, hvad hedder så noget certifikat fra de tyrkiske myndigheder. Det var jo, mens det stadigvæk var det også var Og øh, øh, i den forbindelse, der kom Fox Morle så i kontakt med irske protestantiske missionærer, som havde arbejdet i et område, der hed Kalamun, som ligger nordøst for Damaskus. De der irer, de kunne ikke rigtig få tingene til at hænge sammen mere, så de foreslog danskerne, at de skulle overtage missionen, og fra 1904 overtager danskerne, den, altså Prip og Folksmåle de overtager den mission i det område. Og danner et missionsselskab, Østerlandsmissionen, som bliver basis for dem her hjemme i Danmark, og som samler penge ind og finansierer dem. De får et nært samarbejde med et andet missionsselskab, der hedder Kvindelige Missionsarbejdere, som udsendte også, men også finansierede sygeplejersker og lærerinder. Og, og ud af det, der voksede så Østerlandsmissionen stille og roligt op og blev til en solid mission. I 1911, der blev der udsendt en en øh, kan mag. Han hed Alfred Nielsen. Han blev præsteviget, inden han tog ud, så han kunne også deltage i det præstelige arbejde. Prips tanke omkring Østerlandsmissionen, det var, at han skulle ikke lave de kristne syre om til Lutherske, sådan som vi havde hørt om det i Indien i DMS og i Kina. Men han skulle gå ind og støtte de kristne syrere i deres måde at være øh, kristne på. Og, øh, og det, på den måde fik de meget stor betydning, de to mennesker Fox Morley, han etablerede sig først i en øh, mindre by, der hed Dartage hvor han lavede en, øh, en klinik og kunne tage imod, øh, tage imod øh, patienter, og det blev til øh, en meget stor virksomhed, som havde flere tusind patienter på årsbasis, og som de kunne behandle derfra. Ønsket det var, at de skulle have bygget et hospital. De fik også købt en grund, med stor besvær, så brød første verdenskrig ud. Og alle missionærerne blev evakueret, sendt hjem til Danmark og lå brak i den tid. Da krigen var forbi, der var osmanneriet jo ikke længere eksisterende. Syrien var blevet til en selvstændig stat, men den var blevet delt i to. Den ene, det var en kristen stat, det var Libanon, og den anden, det var en muslimstat, det var Syrien. De vendte tilbage til Syrien, som de øh, havde forladt, og de arbejdede videre. Først i 1927, da kan man åbne øh, hospitalet, som nu er bygget i en anden af de små byer, der hedder Næbæk som altså ligger, jeg tror, 90 km nordøst for Damaskus, ude på grænsen til den syriske ørken. Byen havde på det tidspunkt vel noget med cirka 1000 indbyggere eller sådan noget. I dag der er det en by på mere end 100.000 indbyggere. Og jeg har talt med hospitalsdirektøren der tilbage i 2004, var jeg der og, og mødte ham. Og der fortalte han, hvor stor en betydning det her hospital havde haft for udviklingen af den der forholdsvis lille by, som på grund af hospitalet havde tiltroet alle mulige forskellige uddannelser, øh, erhverv og sager, så den havde vokset sig så stor. Og han pegede med stor entusiasme på billeder på væggen, hvor han så fortalte, vi bruger de her billeder stadigvæk i uddannelsen af sygeplejersker. Altså de billeder, som, som, de havde hængt op på vægen. For det første så havde de faktisk uh, et stort billede af grundlæggeren af hospitalet Fox -Morle. og så var der sådan en billedfrise, hvor man så, at sygeplejersken gik rundt med sine elever og pegede på forskellige undervisningssituationer. Og, og, og så kunne de sådan forklare, det der, det skal I gøre, når det er når det er hygiejne for eksempel, så skal I vaske hænder på den måde. Det er ikke bare spørgsmål om lige at døbe fingrene og, og så videre. Ikke? Altså, så det var meget instruktive billeder. I forbindelse med hospitalet, der havde man en, en oversygeplejerske, dansk oversygeplejerske, som hed Cecilia Lauritsen. Hun etablerede en uddannelse af sygepleje øh, på det her hospital. Hun havde et lille problem. Der fandtes ikke på arabisk en lærebog i sygepleje. Hvad gør man så? Jamen, så sætter man sig jo ned, når arbejdsdagen er forbi, og man skal forberede undervisning til i morgen. Og så skriver man selvfølgelig det afsnit af lærebogen, som man skal gennemgå i morgen, så de har noget i morgen at læse på de unge sygeplejelever og så videre. Og igen en skæv detalje 2000 år. 8. var jeg i Libanon, og øh, der var jeg ude og besøge en, en institution, som vi støttede, og så siger øh, ham lederen af den der, at han skulle ud og besøge hans gamle mor, hun var 90 år. Jamen, vil du ikke med ud og besøge hende, for hun er uddannet sygeplejersk fra hospitalet i Næbæk så tog jeg med ud og besøgte hende. Det var så spændende et møde. Så under det hele, der fandt hun en lille boks frem, sådan nok 5-6 cm gange 5-6 cm, og så tog låget af, og der var en fin vat ind, og så, så lå der en sygeplejernål. Den lignede til forveksling, en dansk sygeplejenål. Der var bare ikke firkløvet ind i midten. Der var en oliekande, som de der øh, jomfruer. Og så stod der så på arabisk, at det var en uddannelse fra hospitalet i Næbæk. Den viste hun stolt frem. Den havde hun. Hun havde været på et af de første hold, der var blevet uddannet der. Og levede så der mange år senere i Libanon.